Okay, bare sådan I har en idé om, hvad det faktisk er, I køber, så bare hvad jeg har spækket med illustrationer, sjovt nok, skal åbnes på den lange led. Og teksten er, alt er pap, eller sådan 180 grams. Teksten er skruet godt sammen med billedet, så det er sådan en, der skal læses langsomt eller flettes sammen ind i hinanden. Jeg havde egentlig tænkt mig, at enten så skal den læses voksen og barn, eller og skal børnene nok alligevel være sådan rimelig okay læser. Det er sådan noget her. Så yes. 6 sider. Nej, det passer ikke. 6-7 sider med illustrationer. Og så det er den, der hedder 12 sider, når det er trykt, så det er med for- og bagside. Den anden Buster. Helt klart for de allermindste. Det burde man også kunne se på forsiden. Samme trykt eller hæftet her i langsiden. Det handler simpelthen om prisen. 180. Den er på 8 alt i alt, altså med for- og bagside. Så kan I jo selv regne ud, at der er en 5 stykker herinde med en lille smule tekst. Og der kan børnene selv kigge med. Det er helt klart en højtlæsningshistorie for de små, eller måske en godnat-historie. Yes. Så, de to.